Kender du kaskoridehjelmene? Hvis ikke du gør det, så prøv lige at se med her. Her har jeg en Kasko Mistral 2 ridehjelm. Super lækker ridehjelm. Dejlig let at have på hovedet og med masser af luft. Ja, og størrelser, så findes den faktisk i 4 forskellige størrelser. Så der er rig af mulighed på den her hjelm. Og så vil jeg faktisk også lige give et lille fif til jer mænd derude. Den her, den går højt op i størrelse. Og der er rigtig mange mænd, der vælger lige præcis den her Mistral 2 ridehjelm. Super fed hjelm, og der kan bruges af alle.